Sommeren er den dejligste årstid. Det kan mange sikkert hurtigt blive enige om. Men for nogle mennesker betyder årstiden mere end for andre. Sommeren nærmer sig med hastige skridt. Blomster og træer springer ud, solen skinner, og Webergrillen og cyklen rulles frem. Danskerne nyder det, og det gør bierne også. John Svare har altid interesseret sig for bier, og i mange år har dyrene også været hans levebrød. Så må vi jo over og se, hvordan at bierne de har det. Nu har John rundet de 70, og han har trappet noget ned på bisiden. Men han har stadig 10 familier stående i baghaven. For John og hans bier betyder årstiden rigtig meget, og forårstiden er en spændende tid. Jamen, de udvikler sig, og de begynder at samle honning. Efter en lang vinterperiode med dvale i bigården, kommer der igen liv i familierne. Foråret betyder altså travlhed for både bier og biavler. Der begynder vi sådan virkelig at skal være biavlere. Vi skal virkelig passe bierne. Når foråret slutter og sommeren indtager Danmark, topper både bifamiliernes og biavlerens arbejdsbyrde. Bifamilierne bliver større og større, og biavleren kan begynde at høste den første honning. 1. juni, så slynger vi honning første gang. Endnu er det for tidligt at begynde slyngningen, men sådan kommer det snart til at se ud. Nu slynger den honning. I kan godt høre, hvordan det bliver smidt ud på siden her. Vi får travlt. Hvis vejret det udvikler sig, ligesom vi håber og tror på, det gør, så får vi travlt. Afhængig af vejr og vind begynder arbejdet med bierne at tage af, når vinteren nærmer sig. Bierne samler pollen til næste forår, og for biavleren er efterår lige med klargøring til næste sæson. Altså, så er vi ved at være ved vinter. Altså, det er vi ikke. Der er stadigvæk dejligt med sol og alt det der. Men i bimæssig hensyn, så er vi klar til vinter. Gennem vinteren skal bierne så vidt muligt have fred og ro. For biavlerne er vinteren lige med forberedelse og fundering over den kommende sæson. Om vinteren er der jo ikke rigtig noget. Der skal vi holde snitteren for os selv. Det kan være lidt svært, men sådan er det. Men man kan selvfølgelig ikke kun tale om årstider. Man må i uforudsigelige Danmark også tale om vejret. Lige pludselig så er vejret anderledes, og bierne er anderledes, og året er anderledes. Og, altså, sidste år for eksempel, ikke også, der havde vi et hamrende godt forår. Så kom vi hen til midten af juni, så begyndte det at regne, og så pissede det ned resten af sommeren. Og den første danske honning kommer på hylderne om en måneds tid.